Velkommen til den her YouTube-video. What's up? Jeg har Lauke. Og så har vi en Mysterious, hvor jeg sådan venter om, og så er du bare helt sort. So what's happening right now? Det som du kan se her, så er dækket på den her meget trustworthy bil eksploderet. På grund af, der var en dum kører, der tabte alle hans ting på tingen. Der er en person dernede, som også kører galt, og dernede er der 2 mere mennesker. Og vi var de unlucky 4. Så det er en ny group chat lige der. Så det var det, der skete, ja. Okay. Transition. Vi tager til Landia, by the way. Hvis du Så peger på Landia. Peger på Landia. Fucking peger på Landia lige nu. Jeg har glemt min knæting. Jeg tror, jeg slår min knæ i dag. Ja. Jamen, så har jeg været her for. Og så har vi ham her. Han er helt blevet ud. Han er mystisk. Han er ingenting. Han vil ikke se den kirken. I skulle have købt en billet, inden vi tog herhen. Og nu skal vi bare være her. Så slår jeg seriøst employeen bare ned. Ja, det skal jeg bare selv filme. Hvad vil du have? Du er det kamera, altså. Okay. Så der. Jeg ved ikke lige, hvor vi er henne i. Prøv at finde lidt rundt, ikke også? Fuck, jeg kamera. Det her er et sted. Railway station. Ved du, hvad vi ved? Gør vi en rigtig vej? Ja, jeg forstår forskelligt. Okay, så sådan, har du været her før? Ja, jeg har været her før til noget fodbold. Fodbold er bedre end Nej, okay, videre til det. Vi er i Landia lige nu, og vi skal bade, og vi skal gamble. Og jeg tror faktisk, vi kan doble vores penge til billetter til Landia. Ja, det var skåret. Bade. Crazy. Extra no. I really got sådan en updog right now. Bare capture the moment sådan der. Ikke tag, okay. Filmer du? Ha' et godt grip på den. Ha' et godt grip, fordi du ikke tabe. Ikke tabe. Filmer du? Ja, jeg tror det virkelig. Nu følger du. Vi lige på det, og lad wave. Og skal se lidt forkert ud, at jeg går rundt og så med kamera under vandet. Jeg så rundt med en kamera under vandet. Ikke tab. Fordi så er vi fuck. Okay, we're gonna do an interview. Sit down. Skal vi tage hen til Lazy River og filme det? Jeg tør ikke, hallo. Viggo, jeg tør ikke at tage noget rutsjebane med den her, hvis jeg taber. Det lader vi
Okay, hvor går vi hen? Okay, jeg pauser bare lige. Vi ses. Wow, what? Jo, vi har fundet en gratis person, som kan tage sådan en anden diamant. Så vi har tænkt os på at vinde den her af. Hvad skal man? Vi kan jo ikke vinde den. Jeg vil gerne have den her. Hvor der er guld gris. Du kan bruge den på den der. Du kan bruge den her. Okay, de er ret tæt på at falde ned her. Skal du gøre det herover, helt klart. Jeg tror, du hvis jeg sætter en ned her, og den falder ned, at den... Ja, fordi så pusher den der, det tror jeg. Nej, se. Bare den. Bare lidt ryst til den. Kan jeg ikke ryste. Hvor får man 10 af dem her? Scammer hit scam. Det er øjnene, jeg er ret. Okay, så lige nu var social battery ret dødt. Så lad jeg hoppe af. Vi skal lige se os. Det er social. Vi er ret døde lige nu. Vi er ret døde egentlig. Vi er ret døde egentlig. Jo, se næste video. Wow, det der. Wow. Tak fordi I så med.